mange bliver vi? 5? Fint. Kommer Henrik? Pas på ham. Sidste gang, der bluffede han mig for hele min formue. Bedre kort? Nej, han er stor svindler, du. Åh, hun er væk hele weekenden. Konference for bankchefer, kalder de det. Så hun skal sidde på et eller andet tæske dyr sted og grine af alle småsparerne, du. Ja, vi ses hos Pedersen. Hej, hej. Nå, unger. I aften skal jeg være alene et par timer, men det er vel ikke noget problem. Vi har været alene lige siden vi blev født. Hov. Jeg har noget meget vigtigt, jeg skal i aften, som hele vores økonomi afhænger af. Husk kortene og lad være med at snyde. Man snyder ikke i poker, man bluffer. Jeg bluffede også i matematikprøven i går. Men bare rolig. Bare rolig, jeg har fyldt køleskabet op. 2 bananer og en pakke kiks. Så får I hele huset for jer selv, hva'? Ja, man bliver svimmel af lykke. Hvad skal vi dog finde på? Skal vi spise bananen eller kiksen først? Er du sikker på, at du ikke vil med? Der er faktisk mange, der deres ægtefæller med på den kongres. Ja, det lyder spændende, skat. Men nogen skal jo passe det herhjemme. Så du kan trygt kaste dig ud i karrierens udfordringer. Og nogen skal jo spille poker med Pedersen. Nå, når vennerne ringer, så stiller Mogens Madsen op. Og desuden så har jeg jo 125,5 til gode fra sidst. Kom nu med. Du tager aldrig prøve noget nyt. Det gør jeg da. Hvad? Ja, i morges der prøvede jeg den nye tandpasta, du havde købt. Ved du hvad? Jeg kunne meget bedre lide den gamle. Det er ikke tandpasta, det er fodsalve. Nå, jamen så mor dig godt. Og du skal ikke være bekymret for ungerne, jeg har skaffet barnepige. Barnepige? Ja. Mor, vi kan godt være alene. Det er en fuldstændig unødvendig udgift. Når jeg går, så låser jeg døren, så løber de ingen steder. Hende, jeg har fundet, er gratis. Juhu! Hvad siger I så? Luk døren, det trækker. Hvad har jeg savnet jer alle sammen. Også dig, Mås. Hej med jer, unger. Du var her i sidste uge. Jamen altså, det var som gæst, ikke? Morten, han er på weekend, så nu skal jeg rigtig være sammen med min lille favoritfamilie. Nå, og det er slet ikke gået op for dig, at din lille favoritfamilie kunne have andre planer. Nej. Smut du bare over til Pedersen. Jeg har masser af nyt at fortælle. I den gade, hvor vi bor, der er der åbnet... Bop, kisser. Der er børn til stede. Jamen altså, jeg vil bare sige, der er åbnet en forretning, der sælger italiensk is. Ja, det er mafiaen, du. Den er overalt. Okay, jeg er smuttet. Det var herligt, du gad, kisser. Har du fået nummer til mit hotel? Nej. Godt. Hej med jer. I tænk sig en hel weekend sammen med jer. Nu må I rigtig fortælle, hvad der er sket siden sidst.